Jamen, jeg hedder Christian Andersen, bliver kaldt Andersen, og er en del af Max Maniacs København. Jamen, jeg er gift og har 2 børn, og arbejder til daglig som tømrer. Så i en travl hverdag er det jo lækkert at kunne have det her, med så mange andre fede mennesker. Det startede for et par år siden, da min storebror blev medlem. Og så fik jeg lov til at køre nogle ture med dem. Og stille og roligt blev det til flere ture. Jeg fik lov til at melde mig ind og som prospect, og så senere, først som hænger, og så prospect, og så til sidst medlem. Jeg fik den her knaller for det et par år siden. 2-3 år siden, tror jeg. Der sidder der 70 kubik på, og lidt klistermærker og lidt hygge, så vi kan komme ud og køre nogle grusture. Jamen, der er da ikke noget bedre end at køre i solskin på en Marguerite-rute på sådan en der, sammen med alle jer. Det er lykke. Månedens knaller er jo... Jeg ved ikke, om det er den grimmeste, men den er sin egen, må man sige. Kører skide godt. Praktisk. Ikke særlig meget, men den kører, og den virker. Glad for den. Den her knaller siger alt om mig, skulle jeg til at sige. Jeg tænker, han taler for sig selv. Hvis jeg skulle beskrive det med et ord. Tyndskid. Det kører bare. Som smurt. Folk er typisk positive. Altså, det ser ud som den gør jo. Men de synes faktisk, den er pæn. Ikke så praktisk, fordi der ikke er nogen skærm på, men vi gider da køre regnvejr. Det betyder jo næsten alt. Ja, har man også 2 børn og en kone derhjemme, men det betyder rigtig meget for en at være en del af det her fællesskab. Og komme ud og være en del af drengene og besøge en masse andre klubber. Og få en masse fede minder og se en masse Marguerite-ruter. Jamen på den her, der sidder der 70 kubik. Altså jeg ved sgu ikke så meget knaller der. Den kører bare, og den kører fint. Den kan ikke bremse nu, men det skal vi have lavet. Man kan altid køre knaller, selvom man ikke ved en skid om det. Og det er derfor, der er så mange i klubben her, der kan hjælpe med det, som har forstand på det. Hvor vi andre, vi bare dukker op, hælder benzin på, træder på den, og så kører den. Og når den ikke gør det, så spørger vi en voksen til råds.